når vi får vores dansstil tilbage, ej, hvor jeg glæder mig. Jeg håber bare, jeg klarer mig så meget bedre end sidste gang. Bedre? Du fik 10 med pil op. Jeg har mere end tilfreds, hvis jeg får et 7-tal. Jeg er jo heller ikke dig, og Louise virker bare så meget sødere, end Inger hun var. Godmorgen. Ja, jeg bliver desværre nødt til at smutte igen lige om lidt, men jeg kan lige starte med at give jeres essays tilbage. 10. Fuck, hvor fedt. Hvad fik du, klar? 02. Der må være sket en fejl. Ja, jeg smutter igen lige om lidt, men hvis I har nogle spørgsmål til jeres essays, så er det nu. Ingen spørgsmål? Godt. Jamen, så lige om lidt, så kommer jeres vikar, så kan I bare holde 5 minutter indtil da. Hej hej! Så du det, Emilie? Hun rammer bare fuldstændig. Det er fandme også mærkeligt, du får 02. Du plejer altid at få højere karakter end mig i dansk. Tror du, hun har noget imod mig? Det tvivler jeg på. Det kunne bare være, at du har misforstået opgaven. Du har nok ret. Jeg må bare klare mig meget bedre i næste opgave. Fordrag hende der Clara. Nå, altså, ej, hvorfor? Hun tror fandme, hun er voksen, ikke? Altså, hun tror, hun er meget bedre end alle de andre. Ved du hvad, ikke? Så jeg har givet en dårlig karakter, så kan man fandme lære det. Nej, men fortjener hun da for meget højere karakter? Det er 3. gang i træk, at jeg får 0-0. Det kan ikke være rigtigt, at jeg bliver ved med at få så dårlige karakterer. Jamen, måske så er det fordi, at du skal til at tage dig en lille bitte smule sammen, ikke også? Fordi du har ikke opfyldt nogen af de krav, jeg har stillet til samtlige essays gennem hele året. For 0-0 igen? Ja, jeg fatter det ikke. Jeg har skrevet næsten hele din opgave, og stadig får du højere karakter end mig. Fuck, hvor jeg hader hende. Clara? Inspektøren, han vil rigtig gerne snakke med dig. Vil du lige følge med? Ja. Du kan bare sætte dig her og vente, så kommer han lige om lidt, ikke? Jo. Din opgave har jo egentlig været rigtig fin og ligget til en høj karakter. Du skal gå og opføre dig, som om du er klogere end læreren. Så må man jo gøre et eller andet, så du forstår, du ikke er andet end en folkeskoleelev. Det var ikke meningen, at du skulle blive smidt ud. Men det er faktisk slet ikke noget imod. Så behøver jeg ikke se på dig længere. Nej, kom ind for klar. Klar, du ved jo godt, hvorfor du er her. Jo, på grund af min karakter i dans. Men jeg er altså ikke dum. Det er bare Louise, som... Men tænk nu på, der er jo ikke nogen facitliste på det, som hun går og giver dig af karakterer. Problemet er jo bare, at hun kan give dig dårlige karakterer, men vi kan ikke gøre noget ved det. Jeg kan ikke få hende fyret af den grund. Louise, har du lige tid til at komme ind med mig et øjeblik? Er der et problem her? Ja, Louise, jeg tror godt, du ved, hvorfor du er her. Din opgave har jo egentlig været rigtig fin og ligget til en høj karakter. Du skal gå og opføre dig, som om du er klogere end læreren. Så må man jo gøre et eller andet, så du forstår, du ikke er andet end en folkeskoleelev.